ser du på et kølefryseskab til den mellemstore familie, som ønsker godt med plads, både i køl- og i frysedelen. Det er ret støjsvagt og udstyret med automatisk afrimning i fryseren. Som det ses, så har køleskabet en flot hvid finish. Det er uden håndtag, da du har en gribeliste i siden af lågen. Og skabet er højrehængt fra fabrikken, men du har mulighed for at vende døren, hvis du ønsker det. På fronten der har du betjeningspanelet, hvor du blandt andet indstiller temperaturen i skabet. Og Samsung har valgt at isolere deres skabe på en lidt anderledes måde, så du får mere glæde af pladsen inde i skabet. Her får du altså 269 liter i køl og så 98 liter i frys, som svarer til ca. 24 indkøbsposer med mad. Så der er godt med plads til madvarerne, selv til den lidt større familie. Den ligger i energiklasse A+, og målene er 201 cm i højden, 59,5 i bredden og 67,5 i dybden, inklusive lågen. Men husk lige for en sikkerheds skyld at tjekke, om skabet passer ind hjemme hos dig. Værd at bemærke er, at køleskabslågen stort set flugter med siden af skabet, så det er muligt at placere skabet helt op ad en væg og stadig få fuld udtræk af alle skufferne. Den har desuden en inverter-kompressor, som kører med forskellige gear, det vil sige, at den justerer sig selv efter behov, og den aldrig kører for meget, og i sidste ende der vil du spare penge på det. Og så får du altså hele 10 års garanti på kompressoren. Skabet er udstyret med en elektronisk temperaturstyring, og det giver dig den fordel, at du ret præcis kan styre, hvor koldt der skal være i skabet. Det er desuden også udstyret med en ventilator, som blæser kold luft rundt på hver hylde, og det sikrer, at der er en ensartet temperatur i skabet, da den kolde luft simpelthen ventileres rundt i hele rummet. Uden ventilator har køleskabet en tendens til at være koldere i bunden, end de er i toppen. Og det undgår du altså på det her skab. Øverst i skabet der finder du LED-belysning, som sikrer dig et godt overblik over din madvarer, og LED-pærer har altså en længere levetid end traditionelle pærer. I bunden der har du en dejlig stor grøntsagsskuffe, hvor der er god mulighed for at sikre en optimal luftfugtighed for dine frugter og grøntsager. Det betyder, at smag, vitaminer og næringsstoffer bevares længere tid i din madvarer. Ovenover den der har du en Fresh Zone skuffe, som især er godt til opbevaring af kød og fisk. Boksen er altså køligere end resten af skabet, og derfor holder let fordærvelige fødevarer sig frisk i endnu længere tid. Skabet har i alt 3 hylder og 1 flaskehylde, og der er mulighed for at flytte rundt på dem, så du får skabet indrettet, som du ønsker det. I lågen der har du 2 store og 4 små hylder, og de hylder giver dig en god mulighed for at få tilpasset lågen, sådan som du ønsker, din madvarer skal opbevares, da du kan sætte dem for skudt, hvis det er det, du ønsker. Øverst der har du et smør eller et ostefag. Fryseren er udstyret med No Frost, som er en automatisk afrimning, det vil sige, at fryseren selv afrimer sig selv med jævne mellemrum. Og derved bevares energiniveauet i skabet, og den frosne madvarer holder sig endvidere frisk i længere tid, da der ikke kommer unødvendig rim og frost på din madvarer. Den har i alt 3 skuffer, hvor 2 af dem er ret store, så du får plads til selv større varer, som du skal have frosset ind. Og har du nogle spørgsmål, så er du velkommen til at kontakte os.